Er I klar? Ja. Okay, level 1. Ja, så jeg har filmet. Ja. Level 2. Level 3. Go! Level 4. Næsten lige så højt som Pinja. Det her det er det højeste, vi får. Level 5. Nej, 6. Nej, det er level 5. Hvis jeg fejler det her, vinder hun. Det er det højeste, vi får. Vi bliver ikke holdt her, hvis jeg fejler. Vinder vi ikke. Jo. Ja. Og det her hop kommer til at være så rundt. Vi begge vandt.